Vi taler om oplysningstiden, fordi vi blev oplyste i ånden. Men vi tænker jo ikke så meget over i dag, at for at vi kunne blive oplyste i ånden, så skulle der lys på bordet. Og det lys, det kom jo ofte fra stearinlys, og de stearinlys, de kom jo ofte fra hvalfedt. Og derfor står vi her, fordi bag ved mig der ligger en hvalfanger datter, Kirstine Weissel, ud af den fine slægt Karl fra Rømø. For de fleste hvalskibere var jo fra Rømø. Og hvalfangst var et vigtigt værv i gamle dage. Og det foregik jo i ishavet ved Grønland, hvor man jo i små træskibe sejlede op til Godhavn, hvor man ventede på de enorme hvaler, Grønlandshvalen. For Grønlandshvalen var det vigtigste bytte. Det er en kæmpe hval. Den vejer 80 tons, og den har et spæklag på en halv meters tykkelse. Så kunne man få nedlagt en grønlandshval, så kunne man komme hjem med 15.000-20.000 liter tran, der kunne blive til mange stearinlys. Og det er klart, jo flere hvaler man kunne fange, desto billigere lys kunne man få. Og det skal vi jo huske på, når H.C. Andersen sad og skrev, når Søren Kierkegaard sad og skrev. Når de alle sammen sad og skrev, så skete det i lyset skær fra hvalfedt. Det betød også, at man kunne gøre ting, man ikke havde kunne gøre før. Man kunne gå i teatret. Man brugte 9.000 stearinlys på at oplyse det kongelige teater. Og når man holdt fest hos kongen, så brugte man op imod 40.000 stearinlys på at holde fest hos kongen. Så hvalerne var dem, der leverede lyset og varmen til samfundet. Men de leverede mere end det. For grønlandshvalen er en bardehval. Den har en kæmpe mund. Når den åbner gabet, så kan der stå et toetages hus i munden på en grønlandshval. Og den har ingen tænder. Den har barter, som er lange hornplader, som den bruger til at sige rejer ud af vandet med. Og de hornplader er smidige og lette, så dem brugte man jo til damernes store kjoler, således de kunne danse rundt med alle deres diamanter på i stearinlysets skær og se fornem ud. Således også Kirstine Weissel, som ligger her, et minde om den tid. Fordi i dag fanger vi ikke længere hvaler. Hvalfangsten er jo slut for vores vedkommende. I dag får vi energien andre steder fra. Men husk på det næste gang, eller hvis I kommer til Grønland og møder en grønlandshval, at så er det dens fællers skyld, at vi har H.C. Andersens eventyr.